Hej YouTube. I dag der er det sådan, at mig og Andreas, vi spiller Xbox. Vi har så bare sat zoom på en video. Det kunne være en god kvalitet. Men imens så lyder bare video. Der er en lille mærkelig baggrundsfilm. Det er Andreas lillebror. Grunden til, at det her kun er vores tredje video, og det går så lang tid, det er fordi, at det er sådan, at jeg laver rigtig meget arbejde på Sketch for Gaming TV på samme tid, men vi prøver sådan lidt mere. Ja, mega mange løs, for jeg har faktisk mange, jeg ikke engang kan huske dem alle sammen. Men vi har lavet en verden, så ja. Optagelserne gik galt, men vi har ikke hacket noget som helst. Jeg kunne lige gået 3 blokke frem eller sådan noget. Og så den stopper. Lige meget med. Det er en forholdsny. Det er den Det var bare lige ny verden. Så. Se, jeg har intet. Heller ikke. Ja, jeg heller ikke. Jo, et kort. Men det starter man. Skal vi ikke lige bygge controller, fordi de er meget. Okay. Jeg har slået mig. Det kan man se på mit navn. Det er mig. Så er jeg Andreas. Og du hedder så bare... Au. Au. Au, au, Det er fordi, jeg har slået mig. Og vi har ikke slået. Så tager jeg bare et andet. Nej, vent lidt. Der er åbenbart en anden player, der er lukket ind på vores verden. Jeg tror faktisk, at man kan... Hvad kan jeg nu? Hvad er det nu, jeg kan så? Der er et eller andet, der er lukket ind på serveren. Nå, fuck. Vi prøver lige at rette den off-cam. Nu. Eller? Okay. Ja. Hej, og vi fik lige ordnet ham der den anden. Det viste sig at være vores... Der er en lille dreng, som bor nede under, fordi vi bor i lejlighed. Og han havde så også Minecraft, og det vidste vi ikke. Og så fandt han en server, og så gik han væk. Ja. Ikke sådan noget, ja, om han har værelser, ja, men bla bla. Så nu er vi så i gang igen. Vi har ikke gjort nogen ændringer, mens vi har fået ham. Vi gik bare lige hurtigt off-cam. Ja. Ellers så bliver det intet med off-cam og facecam. Måske kan vi lave en episode med facecam ellers. Det vil jeg faktisk godt finde ud af at lave. Skal jeg bare tage videoen og lægge den ind, og så skal jeg optage lige meget ansigt på samme tid. Bla bla. Det kunne ellers være fedt, hvis vi får det i vores næste. Men det er ikke sådan en let's play det her. Det er bare sådan, hvor vi filmer en verden, vi har lavet. Jo, det kan godt på en måde være det bliver en let's play. Jeg har lavet crafting til. Hvor er du henne? Ja, her. Det er sådan ligesom en tegnefilm. Jeg sætter crafting til lige for at jeg har lavet nogle sticks. Bum. Okay, det er det. Nej, vi må ikke lave chokoladeværktøj. Jeg går lige hen og miner noget stil. Chokolade. Ja, så vil jeg hellere spise det. Jeg vil ikke lave chokolade. Jeg vil hellere spise det. Det sagde jeg også i går, da sagde vi jeg skulle have også i går. pizza. Så spurgte vores forældre sådan, vil I være med til at lave pizza? Så svarede vi bare, nej, det vil vi ikke. Vi vil hellere lave det. Bla, bla, bla. Nej, vi vil hellere have det. Jeg spiste det. For det. Jo, eller spise det. Det er lidt irriterende for jer, at I ikke kan se, hvad Andreas laver. Så, Det kan det også. ja, det er bare lidt svært, når du er med i den der grund. Vi skal nok sætte en masse fakler på denne gameplay.
folk, de kan jo også bare gå ned under en dyne. Altså tage sin dyne over, så det er meget smart. Det gør jeg også altid, når jeg ser sådan nogle video. Virker det? Ja. Hvad? Nå, jeg bygger noget. Vores hus skal bare være lavet ud af Sprucewood. Ej. Sprucewood. Jeg prøver at gå hen og finde noget andet. Nå. Jeg hakker vores crafting table og går videre. Nå nej, vi skal lige bytte controller. Eller nej, lige bare. Nej. Jeg har fået et uld. Det var der bare. Bare bruge øksen eller hakken. Hakken, den har vi alligevel ikke brug for. Jo. Du skal bare lige bygge en hakke, og så bare bygge en hakke, og så er det slut. Jeg skal bare lige finde det. Shit, jeg vil lige være ramt den der uld. Nå, 2 sekunder. Nej, det er lige meget. Vi kommer til at bytte om, så Andreas bror, det er mig, der spiller på den. Mig, Oliver. Vi kan også lige lægge noget skrift ind, hvor at jeg har den øverste, og han er den nederste. Ja, sådan split screen, ligesom i andre spil. Og det her, det er split screen. Det er Minecraft, som laver split screen. Det er ikke os, som har gjort det. Som vi optager på 2 forskellige fjernsyn. Men det er bare Minecraft. Ja. Ja, det ved I nok også, hvis I allerede har det. Kan du ikke lige pege mig derhen, hvor jeg skal være? Eller hvor du er? Ja, jeg har en økse. Jeg har, jeg har bare skaffet 3 uld. Jeg har allerede... Jeg har 1. Jeg har 3. Er det okay, at jeg bruger min økse til at slå? Ja. Vi laver bare en ny. Jeg behøver ikke kigge på navnet oppe i hjørnet. Som at der allerede står. Fordi at vi har puttet noget tekst ind, som I nok kan se allerede. Fordi, ja. Så det er... Jeg er police. Kan du ikke lige pege mig derhen, hvor du er? Kan du ikke selv gøre det? Du har også et kort. Ja, men jeg overgår bare ikke til at finde det. Du har det jo allerede ved dig. Der var det. Bum. What? Og vi har ikke udfyldt. Okay, på et tidspunkt, så går en af os, så bliver vi altså nødt til at gå ud og udforske noget af vores kort. Ej, kan du ikke bare lige bruge det der flyvetræ? Nå ja, kan vi ikke lige hurtigt bygge? Okay, det kan... Okay, ja, vi... Vi ligger bare i det her. Det kan godt være, der står Oliver øverst, men lige nu i det her, indtil Andreas gør vores kort lidt større, så er ham, der flyver rundt. Undskyld, vi bruger snyd, men vi vil altså gerne bare se. Det er meget. Det har vi ikke slået til. Nå, vi bygger lige. Nå, nej. Måske lidt tilbage. Det er lige meget. Ja, det kan godt være, at det forvirrer jer lidt. Men lad mig lige se, i forhold til, at det gik 2 minutter før 10 sekunder, eller noget i den stil. Og det er svært at se. Nå, men videoen den er oppe på 8 minutter og 2 minutter. Jeg tror, de kommer nok til at tage 10 minutter, de her episoder. 10 til et kvarter så. Ej, ja, mellem 10 og 15. Det er nok der, vi står. Så er det lidt nemt at huske. Nej, jeg skal ikke bare sige 10. Det kan blive 9, det kan blive 11, og det kan blive 10. Bare i nærheden af 10. Det må vi se, hvordan det bliver. Det er i hvert fald ved at være nat. Der er 2 uld mere, og det er nok til en til seng til mig.
Hvad fik jeg? Solhåber. Nej. Hvor skulle jeg finde? Det har jeg taget. Nå. Jeg skal lige på toilet. Nå. Men jeg tror også, den er ved at være slut, så hej hej. Vi ses i næste episode.